Det er over 40 år siden, at jeg har bøjet mine knæ og bedt til Jesus om hjælp til at lære ham at kende. Og det medførte, at jeg var nødt til at gå hjem til mine forældre og bede om tilgivelse for den person, jeg var. Og det synes jeg ikke, der var nogen rimelighed i. Fordi min far var en underlig person. Altså, ikke at jeg vil hænge ham ud, men jeg argumenterede med Gud og sagde, at det kan ikke være rigtigt. Men han sagde, det bliver du nødt til at gøre. Og så var jeg nødt til at gøre det, fordi Gud bad mig om det. Så det var nok den første lydighedshandling, jeg gjorde. Og så sagde jeg til mine forældre, at de måtte undskylde, at jeg ikke havde været, som jeg skulle være. Og så sagde de, at der er jo sket noget med hende. Og det var der. Jeg havde jo bedt Gud om at komme ind i mit liv. Og så læste jeg bøger, og jeg læste Bibelen, og så læste jeg bogen Vinden blæser, hvorhen den vil. Og der var tale om Helligånden. Og Helligånden, den ville jeg gerne have, selvom jeg i grunden slet ikke vidste, hvad jeg bad om. Men jeg bad, fyld mig med den hellige ånd. Og det gjorde den. Den kom som bølger, varme bølger ind over mig. Og jeg blev så glad. Og så begyndte jeg at tale i nye tunger. Og så begyndte jeg at sige nogle ord, jeg ikke forstod. Men så pludselig, så blev det på dansk, hvor jeg sagde, Kristus er opstanden. Kristus er opstanden. Og pludselig vidste jeg, at han er opstandelsen.